Fra 2015 skal et dansk ledet klimaobservatorium kobles på den internationale rumstation. Klimaobservatoriet skal måle på gigantlyn, der dannes over skyerne og skyder udad mod atmosfæren. Det, der skal sendes op, det er et instrument, der hedder ASIM, som skal sendes op til den internationale rumstation for at studere voldsomme lyn og andre vekselvirkninger mellem atmosfæren og rummet. Når klimaobservatoriet skal indhente informationer, skyldes det, at forskerne har en mistanke om, at lynene kan være med til at påvirke klimaet med sine voldsomme elektriske udladninger i atmosfæren. De nye instrumenter blev præsenteret ved et offentligt arrangement i Planetariet i København. Instrumenterne er blevet til i samarbejde mellem DTU Space og Therma, et dansk firma med ekspertise i rumteknologi. Kæmpelynene, der blev opdaget ved et tilfælde i 1989, kaldes røde feer og blue jets, og skyder op til 80 km i atmosfæren. De danske rumforskere håber, de nye instrumenter leverer vigtig information om kæmpelynene. Man regner med at få resultater, der kan læres noget mere om, hvad der faktisk sker, når voldsomme tordenvejr de påvirker atmosfæren ikke bare nedad, men også opad. Ting, der kan få stor betydning for at lave bedre modeller for klimaet. Klimaobservatoriet ASIM er dansk rumforsknings største industrielle forskningsprojekt siden Ørsted-satellitten, der blev sendt op i 1999.